Hej alle sammen, jeg vil i denne her video vise jer, hvordan Expandit det virker. Expandit er en webbaseret løsning, så vi får en internetadresse, vi taster ind i vores adressefelt, og så kommer det her vindue op. Der bliver tilsendt adgangskode og brugernavn til os alle sammen, inden vi starter. Når man så logger ind, så logger man jo ind på en hjemmeside, og på den her hjemmeside, den starter med et dashboard, den har en opgave, den har en linje, den har en artikel, den har en historik, den har en dagseddel, indstilling og logud. Siden vil altid starte op som den her som grundlæggende, og den vil altid åbne dagen i dag. Som I kan se, så har jeg masser af andre dage bagud. Men dagen i dag, det er den her ordre, der ligger til mig. Den ordre, der ligger på dashboardet, det er opgaver, der er delt til mig. Det er det, vi kan sammenligne med den gamle accepterede pulje, vi havde i VPA. Jeg har stadigvæk en opgavepulje. Det ligger herover, når jeg trykker på den, så åbner der en opgavepulje. Jeg kan se alle de opgaver, der ligger. Jeg kan ikke længere selv tage for puljen af. Det vil sige, så her der skal jeg skrive til kontoret, jeg vil gerne have den her opgave. Så her der skal vi planlægge det. Jeg går tilbage til mit dashboard for at starte den opgave, der ligger i dag. Jeg trykker bare en enkelt gang på den, og så åbner den. Men I kan se, at opgaven er tildelt nu. Hvis jeg lægger et flueben her, så kan jeg vælge at acceptere, så kan pigerne se, at jeg har accepteret den her ordre. Det vil sige, at jeg ved, at jeg har nogle opgaver, jeg vil lave i dag. Dem ligger jeg sammen acceptere. Hvis jeg så ønsker at afvise nogle af dem, så sætter jeg flueben i den, jeg vil afvise, og så sætter jeg den her. Men jeg vil gerne acceptere den ordre. Jeg trykker her. Jeg siger, jamen, I må gerne se inde på kontoret, at jeg har accepteret den ordre her. Den skal jeg nok tage mig af i dag. Så lige pludselig så ændrer den sig nede i flaget, at den er blå, og den skal acceptere. Det kan pigerne se på deres computer hjemme på kontoret. Ved at trykke en enkelt gang på teksten, så starter selve opgaven. Det her sidder jeg ude i min bil om morgenen, og jeg skal starte noget transport, for jeg skal køre til Coop Danmark i Brøndby. Nu kører jeg, og det kan jeg se ved, at mit bildæk det er væk hernede fra. Jeg kan se, at det er Coop Danmark i Brøndby, og der er en adresse, der er en artikel, og der er en beskrivelse af, hvad det er, og en fakturebeskrivelse. Alt hvad jeg gør på den her side, skal jeg trykke på gem, hvis jeg vælger at skrive noget i de her felter. Hver side er en internetside, det vil sige, at man skal gemme fra hver enkelt side. Jeg kan ikke bladre imellem de her ark, og så gemme til sidst. Hver side skal gemmes, hver ark skal gemmes, hvis jeg har redigeret noget. Nu er jeg kommet ud til Coop Danmark, og nu starter jeg mit arbejde. Jeg har taget min værktøjskasse og på vej ind i køkkenet, så nu er mit arbejde startet. Nu har jeg fuld gang i mit arbejde, og jeg har så kommet dertil, at jeg er ved at være færdig. Så jeg skal tilføje nogle linjer på den. Jeg går ind i linjer, der kan jeg finde de ting, jeg skal sætte på. Jeg har for eksempel brugt en gasfeder her, så vidt jeg husker. Jeg skriver 01 i nummeret her. Fordi når jeg skriver 01, så går jeg ikke i artikelsøgning. Så finder jeg den direkte. Så vi kan ikke længere, som vi gjorde i gamle dage, bare skrive de to første. Så går jeg i artikelsøgning. Men hvis jeg skriver det hele, og så antal her, så bliver den blive i linjen her. Det sidste, den har ikke gået over i artikelsøgning. Og jeg kan se, det er Rasmus, der er her. Det er fint, og det er lokation, og det er den der, det er et stykke. Og jeg siger gem. Jeg gemmer her. Nu vælger jeg at sige, at hvad har jeg mere brugt? Jamen, jeg har jo sådan set lavet et grundtakst. Så skriver jeg RH. RH, så kommer de herned af alle sammen. Så skal jeg sige, at jeg skal vælge en grundtakst. Jeg tilføjer igen, for det er den samme side, jeg er på. Jeg har stadigvæk søgt i RH, så hvis jeg går herned, jamen så kan jeg igen gå ned og sige, at jeg har en grundtakst. Jeg skal lige have noget miljø. Antal et stykke tilføj. Så tænker jeg, jamen skal jeg ikke skrive timerne på? Nej, timerne skal vi ikke skrive på, for hvis jeg går tilbage i opgaven, så er jeg i gang med at afslutte min opgave. Det gør jeg ved at trykke på flaget her, så går jeg i gang med at afslutte opgaven. Så kan I se her, der genererer den noget tid. Den tid, den finder vores system selv ud af i dag, hvad kunden skal faktureres. Den runder op til nærmeste halve time. Så den her kunde har vi en faktisk køretid, og vi har en faktisk eller en reel arbejdstid, hvad vi har brugt på at køre og arbejde. Vi har sat et
grundgebyr på, og hvis det nu er forkert her, grundgebyr, vi tager miljøen og siger, at det skal altså være en grundtank, så kan vi nå det endnu. Vi kan godt nå slet den endnu herude, hvis vi har gættet alt noget forkert. Hvis jeg nu lige vil have et grundgebyr på, så går jeg lige ind i linjen igen. Nu lavede jeg en fejl, og nu glemte jeg at gemme. Så den er stadigvæk som miljø, selvom jeg havde valgt den som grund før. Så det er vigtigt for hver side, at man skriver, eller skriver, hvad man vil have, og derefter gemmer det. Jeg går ned igen. Jeg siger, at jeg mangler jo en grundtank. Hvad gør jeg der? Jeg vælger et stykke, og jeg gemmer. Sådan, hvis jeg går i ordre eller opgave, afslut opgave, så kan vi se, at nu har jeg en grundtakst, RH, jeg har en miljø, RH, jeg har en gasfeder og RH bil. Så kan jeg vælge, skal jeg lukke opgaven for alle, altså sende ordren hjem klar til fakturering, skal jeg sende den i ordrepuljen igen, skal jeg sende data hjem og fortsætte med den i morgen, skal jeg sende data hjem og så fortsætte den anden dag, hvis jeg ved, at jeg får del, eller jeg får tid, jeg kommer ud til den her kunde næste tirsdag, så kan jeg planlægge det, så kan pigerne også se det. Det her, det er den gamle note 2. Besked af den gamle note 2. Det er det, kunden ikke ser. Alt, hvad der står i besked til faktura, det er det, kunden ser. Nu har jeg valgt flueben her, siger, det er opgaven. Her der behøver jeg ikke gemme, når jeg sætter hjem. Det er fint nok, jeg er på siden. Jeg har set det her, det ser fornuftigt ud, og jeg trykker afslut. Er jeg sikker på at afslutte? Jamen det er jeg. Og heroppe der kan vi se, at opgaven er afsluttet. Når jeg nu er her, så vil den sidste opgave, jeg har afsluttet, siden jeg er logget ind, vil altid være synlig. Hvis jeg går til dashboardet, hvor jeg har de accepterede opgaver, eller de opgaver, der er tildelt mig, og går tilbage igen, så vil den stadigvæk være der som det sidste. Hvis jeg har været logget af og logget på igen, så vil feltet her være blankt.